Og vi har vores løbecrew. Det er Wingman. Ninja Scout. Suzuki Drive. Suzuki Swag. Nej. Det er Suzuki Swag. Ja, Suzuki Swag, mand. Så har vi Larsen. Scout. Crocodile Dundee. Og undertegnet drafter Simon. Ja. Herman. 3, Svendsen. Vi kører! Go! Det skal lige siges, at det er meget vildt terræn. Og vores Speedy Gonzales i sin Suzuki, ja, han er nede, men han er hurtig. Han kører. Det var det her, Jacob. Jo, hvis der... Nej, det er rigtigt. Fortsæt! Det var det ikke skilt? Jo, det var skilt 4. Kom nu. Keep on going. Ja, der brækkede ikke. Du løber bare videre. Det er altså svært at holde det her. Nej. Stop, mand. Det kan jeg heller ikke. Der kommer han der, den første. Forbi. Og ja, løb. Vi kolder lige om lidt. Og ja, han er forbi. Og vi løber videre. Er det pause? Gonzales, der er pause! Der er vi hernede, der ikke forstår. Ej, der er skygge. Bare lad os blive her. Indiana? Skide godt. Så når jeg løber på de sten der. Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om den var så meget hurtigere. Det skulle ikke være sjovt, jeg scouter. Aha. Der er vi motorvejen. Skal du hurtigt komme med? Sveder du ikke, Jok? Vi er på vej.